Ja, welcome to the video. Today I might have film on my Google Doc file, so at that's for today where we go and hit us another. God day, Ankers YouTube kanal. Se, vi er lige sejlet ud af Lundeborg Bælt, som er farvandet, der ligger imellem Sydfyn og Langeland. Herinde foran for tværs til Bagborg, der ligger Nyborg. Ret forud, stik nord, der ligger Lavbroen. Lidt længere mod øst, der ligger Højbroen i Storbælt, som vi lige er sejlet ind i. Vi sejlede fra Svendborg for et par timer siden, og der har været lidt skiftende vind. Lige nu der er sådan lidt, ikke så meget vind, men den er stadigvæk skiftende, så det er lidt bøvlet. Men det er også dejligt. Vi har egentlig ikke nogen fast destination i dag. Det bliver nok lidt... Det bliver i hvert fald ikke Nyborg, for der sejler vi forbi. Det kunne blive Reersø på Sjælland siden, eller det kunne blive Kerteminde. Det er der meget sandsynlighed for, at det bliver en af de to. Fordi medmindre der kommer noget vind, så er det i hvert fald stensikker, at vind kommer længere. Længe er blevet mørkt. Det er heller ikke utænkeligt, at det når at blive mørkt, inden vi kommer i havn, for det er lige nu, der gør vi 3,8 knop. Det er 7 km i timen. Så er Storebælt langt. Men der er køl på køleskabet. Der er koldt danskvand, fordi vi har vores solcellepanel, og det leverer eddermame strøm i dag, det kan jeg love for, fordi solen skinner fra en skyfri himmel. Og vi er måske også blevet lidt røde i kammen. Så I hører fra os, når der er noget nyt at fortælle. Vi ses på de sølvgrå skumheste, røvhuller. Adjø. Og hvis I har nogle spørgsmål, så skal I da bare skrive dem på kanalen.